til hold nummer 1. Det er SV. Og deres designmål, det har været at lave en meget aerodynamisk og så let konstruktion som muligt. Derfor er der ikke så meget dingeldangen på vognen, og de har simpelthen sparet på malingen for at gøre hele vognen lettere. Hvor har vi det andet team? Må gerne køre klar til op til målstregen. Chaufføren, Jan Ars. Hvor har vi driveren? Hvor er resten af teamet? Anton, Morten og Ronny. Anton og Ronny må gerne finde sig klar ved målstregen. Hvor er de henne? Anton har lige cyklet til Hornby. Det er løgn, ikke? Det må være en diskvalificering. Men Jan Anders, hvis du lige viser vognen frem, hvis du lige gør den klar til start, så den vender den rigtige vej. Team 1, hvis I lige rykker lidt til siden her, så I står i skyggen. Lad os præsentere de to race ladies. Den første har vi den blonde, langbenede dame, direkte importeret fra Californien. Og har en mere mørk model, netop på mørk. Thailand, hun er fra Polen. Polen og Warszawa. Ja. Vi har lånt den for EM i fodbold, så de skal hurtigt tilbage med fly her i aften. Så drenge, der er ikke noget at komme efter. Den anden vogn her, der kan I nok se, den er en lille smule. Ja, hvor er I godt så? Kom nu, René! Det er de små hjul, der gør det ganske vanskeligt at styre de hovedhjulene. Det er først, at de går rundt i det her hus. Hvad så fedt, hvad skete der? Ja. Han vil prøve at gøre, ned. Halvdelen af motorblokken, mange. Som vi så snakker, det er der svært at styre. Ind til siden. Til plads her på Jeg filmer. Sådan, videre, bare gå. Det er sådan.
station. Bare kør videre.